Ja, vi skal have en til forret, dem ud, og vi skal have gulerødder, så skal vi og der er jo et trick, fordi hvad gør man, når man får sådan et helt stykke fisk og topstykket tornadoen, hvad vi nu skal kalde det for. Der får man nogle fine, tykke stykker. Men hvad hulen skal man stille op med det her nede? Ja. Få lov at bruge der. Og nu er der jo helt måned. Der er faktisk et trick. Det er der vel. Hvis man... Det er så vendigt, det er så vendigt. Ellers var vi blevet skubbet. Så tager vi, og så skal jeg næsten helt igennem, fordi... det er det samme tykkelse. Ah. Og hvis man så overbærer den her træer og fisk, der kommer lidt af den her væske ud, så... Så nærmest må vi blive vinet sammen, så du næsten ikke se, at det har været. Det er en tricks. Det er en tricks. To separate stykker. Det er du selv på sådan noget. Ej, det her det er godt nok. Det er der vist også. Der er vist nok også en klar. Det skal gerne smadre. Det er smadre. Og så laver man lige lidt forskellige små, hurtige hamster og ting og sager på hovedet og lidt over. Og så... Jeg kommer lige også lidt noget, jeg kommer lige smil med is og mig, en lille smule og et fint hakket løg og et søj med, eller vand, hvad jeg lige har. Ja. Så det bliver sådan egentlig ret neutralt. Ja. Æg eller to, kan det være meget værd. Ligesom en frikadellefars, som bliver sådan en frisk. Fucking delicious. Man kan også sige, at mandarinen er lidt anderledes i smagen, den er lidt mere parfumeret. Så. Nej, men hvis de har vist det, de har spist meget af, så er det fordi, at der er et grundlæggende problem med, at de har, altså, at de har dårlig fordøjelse og øget tarme, men det er forsvindeligt. Løgene skal vi lige have i den højre tarme. Ja, okay. Hvad er en helt og så... Han blev spist levende, og hun nåede at løbe ind i bilen og låse alle døre. Hun, der er blevet spist flest af, det er italiener, og siger... Sjovt nok. Bueno, bueno, bueno. Haps. Og så bliver alle grøntsager, der tager sig før, der er lidt mere grøntsager, så den her lappe vinder, så... Nu er det bare så meget. Cheer up, Mr. Sofie! Skål. Skål. De damer. Den her.